kom vi hjem, og jeg fik købt mig en ny mobiltelefon, og vi viser jer den lige om lidt. Men nu vil Sofie også lige vise, hvad hun fik købt. Og I kan ikke gætte, hvad jeg har fået. Ja, hvad købte du? Hvad er det for? Surprise party. Er det surprise party? Nej. Malle, hvad købte du? Kom op og vise, hvad du købte. Og vi var gået hen på Larsens plads, og så er Larsens plads lukket. Vi skulle altså spise frokost der, men der stod de først åbne den 8. januar, tror jeg det var. Så nu må vi hjem i sommerhuset her og spise frokost. Jeg prøver det. Ja? Kan du skrabe lidt penge? Hvad skal man gøre? Man skal bare lave sådan her. Og så Malle, du fik dit legetøj ude i bilen, skat. I lang tid. Så den ligger vel ude i bilen, du fik dit legetøj ude i bilen? Jeg skal ikke bare klikke det. Nej, du skal. Hvad skal man gøre? Jeg skal gøre det her, mor. Okay. Og så bliver det lidt, og så bliver det pænt. Jeg gør det. Trykke. Skal jeg bevæge? Ja. Indtil det bliver farven. Nej, det tager jo lang tid. Okay, lad os bare klikke det. Det kan jeg godt gøre, ja. Kan du mærke? Lad os gøre. Tænk, at man skal sidde og gnide den sådan først, for at se, hvad der er inde i ægget. Ja, og så skal du lige sidst trykke, når den er helt vildt så over. Ja, det er rigtig godt. Man taler ikke på det. Den er på vej. Sidde lige stille, Sofia. Jeg er spændt på, hvad det er. Den er ikke på vej. Jo. Jeg tror også, Malle glæder sig til at få sin egen mobil igen. Ah! Åh! Jeg har jo lånt Malles mobil her, mens min ikke har virket, så ja. Det har været dejligt at låne Malles mobil, men det er derfor, der ikke har været nogen intro på. Fordi alt det der har vi jo liggende på min gamle telefon. Så vi laver en ny intro, når vi kommer hjem. Så må I lige leve med, at der ikke er intro på. Det vigtigste er, at vi stadig kan lave videoer til jer, tænker jeg. Det må være det vigtigste. Ja. Jeg åbner jo den. Okay. Må se? Ja. Fik du den op, Malle? Hun har klikket nu, den var pink. Ej, var du god. Den er sjældent. Er det? Ej, hvor er du god, Malle. Jeg har åbnet den. Nej, Malle. Det er en sjældent tiger. Er det? Må jeg se den? Hold den helt stille. Helt stille, så kan jeg zoome ind. Ej, den er sød. Og den er gennemsigtig. Den er sød. Men Sofia, var der ikke tre æg i? Jeg synes kun, du har to æg her. Jamen, der var også kun to i. Nå. Jamen. Der stod, den skulle være i redden. Nå. Og så kunne jeg da flyve eller et eller andet. Jeg stod der. Jeg sagde til dig, at du ikke skulle klatche. Jeg ville bare hjælpe dig. Hun ville bare hjælpe dig. Jeg ville gemme det andet æg. Nå, så bare knæk den. Lad os se, hvad der er i. Okay. Det er sjovt. Og så skal Malle ud og hente i bilen i hendes legetøj, så kan vi også se Malles legetøj. Så kan I lege sammen med det. Nej, jeg gider ikke at stønde sammen. Er det rigtigt? Altså, det er ikke den samme, men der stod et eller andet på papir, hvis man havde den samme med, så må man så blive en familie eller sådan noget. Nå? Nå, en hund! Hvad se! Jeg har aldrig haft en hund før. Åh, den er sød. Og hvad er det, de hedder, de der? Hatchimals. Hatchimals. Ej, det er den, du fik i stor julegave, Malle. Ja. Du har ikke lavet en video med det endnu. Det må du lave, når du kommer hjem. Men må jeg så ikke gerne bruge min mobil? Jo, far, ved du hvad, vi putter min i opladeren lige om lidt. Mor, der står. Så får du den her mor, mobil. Mor, jeg taler lige. Jo, hvad? Du afbryder, skal jeg? Det er mig, der snakkede lige før, og så siger du. Nå, okay, hvad vil du sige? Mor, det var det, at der stod, at der skulle noget med det der hjerte, det havde på maven. Ja, nå. Og så stod det, at det skulle gøre noget, men det gjorde det ikke. Men det, jeg sagde også lige før, at der var et eller andet med, at de kunne blive en familie, hvis de var sammen. Det samme. Nå, så nu har vi ødelagt de her æggeskaller. Så der var to æg for 70 kroner. Åh nej, jeg tager behagelig. Det er altså også nogle dyr. Pas lige på den der spidse glasbord. Det er ikke så børnevenligt, det glasbord der. Nej. Men de er da også søde, de to. Ja. Det er okay. Malle, henter du dit legetøj? Du har hentet. Er det dit legetøj? Det er en bublik. Det var den, vi altså købte til Malle før tiden. Men der gik vist et stykke, så Malle altså købte en ny. Hvad kan den, Malle? Det er sådan, hvor man kan købe penge.
hvad du skal pakke ned. Så kan du vise de store abonnenter, hvad den kan. Må jeg se den, Malle? Nå, jeg kan også vise min mobil imens. Sådan her ser min mobil ud. En Huawei, eller hvad det hedder. Og den er ikke pakket ud nu, men jeg har lige været nede og købe den. Og nu skal jeg ikke lige tabe ned i det her glasbord igen, vel? Fordi så græder jeg altså. Jeg har lige givet 2.000 for den, så nu skal jeg bare ikke tabe ned i glasbord igen. Nej, ja, der var ikke tilbud på den. Jeg tror, det købte 1.000. Nej, der var ikke tilbud på den, men det er lidt surt, når vi kun lige... Vi har købt en helt med indtil for et halvt år siden. Også i lyserød, for det synes jeg var flottest, ikke? Mm. Og Malle, jeg optager med den helt med ind til os. Mor, skal du ikke bare pakke den ud? Jo, vi pakker den ud nu, og så putter vi den i oplader. Nej, nej, du skal helst ikke, fordi hvis vi tæver den ned i glasbordet. Jamen, jeg tror lige, vi skal have noget beskyttelse på den først, ikke? Sådan fast. Sådan. Ej, den er altså også sjov, Malle. Det må jeg give dig ret i. Den er det. Men var den helt med til den, meget far engang købte til dig? Nej, den var sådan grøn og lidt søhestagtig. Den her sådan... Lidt... Hvad hedder det? Bublis. Må jeg prøve den? Ja, den er lidt klistret. Må jeg lige se, hvad den forestiller. Der var sådan en ting nede i. Sådan er det klistret, det rigtigt. Der var jo en ting. Åh, ja, jeg prøver, jeg kan finde ting der. Hvad det? En fisk, tror jeg. Tror det er en lille fisk. Tror du ikke? Jo. Den er meget sjov, ikke? Mm. Var det derfor, den gik i stykker sidst, fordi hunden er tykket inden? Ja. Nå, så kan jeg godt forstå, at du har købt dig en ny. Den er også sjov. Ej, tak, Malle. Den er faktisk rigtig sjov at lege med. Prøv at se hundene, hvad de leger derovre. Der var en overbevisning. Prøv at se hundene, Thomas. Pas på med at lande på glasbord, skat. Det kan tippe. Ej, de går på to ben, hundene. Jeg tror, Carla har noget i munden. Er du klar, mor? Nej, det har hun ikke. Er du klar, mor? Jeg er klar, skat. Der var jeg. Nej, det kan jeg ikke se, hvor jeg er. Præcis. Okay, jeg kigger nu. Nej, det kan jeg godt se. Det ser sjovt ud. Altså... Jo, man kan ikke gøre det med fingeren. Men jeg kan strække den. Det ser sjovt ud, skat. Det må jeg give dig ret i. Det kan jeg godt forstå, du vil lege med. Og far valgte frokostmad til os, ikke? Jeg købte den kat. Ja, men du elsker jo katte, Malle. Og du skal have frikadeller til frokost. Det var ærgerligt, Larsens plads er lukket her, Marie Lyst. Vi elsker Larsens plads, og Sofie har glædet sig så meget, men... Trampolinen og legepladsen er lukket derude, men man kunne heller ikke komme ind. Det er bare et ferielukket. Så det må vi håbe en anden gang, vi kommer herned, ikke? At det er åbent. Og Jamie og Oliver i køkkenet. Hej, Sam. Ja. Og ved at lave frokostmad til os. Ja, det skal nok sundt. Så lækkert ud. Vi skal have sundt i det nye år. Rejer og avocado, det er godt. Ja, det kan jeg. Og pigerne, de er ved at få frikadeller. Og det her slik, det er altså ikke noget, vi har købt. Hvad med jer, Sofia? Ja. Hvad er det, I ser? Vi skal blande. Hvad? Vi skal blande på YouTube. Må vi se med? Ja. Hvad? Og så venter I på jeres frokostmad, og hvad? Må jeg lige se mig, der fjer? Det er ikke os, der spiller det. Det er fordi... Hvem spiller så? Det ved vi ikke. Det er den sko. Ja. Og det bliver for kølet skørt. Det er om lidt, så er der frokostmad. Hvordan er det, du ligger på sofaen? Tror du, du er en kat? Hvad? Du er altså ikke en kat. Du er altså en hund, du. En lækker mad, og vi skal rege mad, og det er sødt med avocado. Ja. Og pigerne, de har frikadeller over i ovnen, ikke? Der er ikke, der kommer så meget ud af den her, elektriske navn. Nej, det er ikke så meget. Ja. Det er ikke så god, den her derinde. Lækkert, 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 lækkert. Oh my god, der er fedt. Jeg rykker lidt i cola her, ikke du vel, den skal? Er det gode deller? Gode deller. Gode deller. Ja, den gode regnmad. God mad, og du har lavet nu Larsens plads er lukket. Det var godt, det var godt.
Men jeg må jo ikke få frikadeller, fordi det er lidt usundt. Mm. Så er der også med avocado og rejer. Så spiser jeg det inden. Ja, så tager du også mine deller på, ikke? Mm. I stedet for mig. Jeg skal altså lige få det her glasbord. Uden at tabe med alle smubi. Mm. Ind til min egen nye laptop, så kan jeg bruge min egen. Hvad har I fået af far herovre? Frikadeller. Hey. Åh, lækkert. Så sidder jeg og spiser frikadeller og drikker cola. Åh. Oh. Vil du låne en sminketask til at have bag på? Ja, den er meget bedre. Så sidder jeg og hygger jer og ser YouTube. Hvad ser I på YouTube? Blockstar Planet. Og det har jeg selv. Ja? Jeg har det også. Ej, hvor I hygger I to, hva? Banana. Får du lige stå for en rocketand, Sofia? Sofia er ved at tabe endnu en tand. Hold da op. Så håber jeg altså også snart, du får nogle fortænder. Seks frikadeller. Nu har jeg kun 9. Må jeg prøve at se, hvad det er, I ser? Det lyder kinesisk. Eller japansk, eller et eller andet. Hvad er det? Så sjovt ud. Skal I så bare sidde og kigge på det? Ja. Ja. Altså, mig og Thomas, vi skal til at sidde og se en film, der hedder Fars fede juleferie. Den kender I sikkert godt. Det er en rigtig sjov film, og det er en klassiker ved juletid. Og vi har ikke noget at se endnu. Jeg ved godt, det har været jul. Men vi vil bare rigtig gerne nå at se den, så den skal vi sidde og se, mens vi spiser rejemadder. Hyggeligt. I vil ikke med os til fars fede juleferie? Vil I ikke med os til fars fede juleferie? Nej, spiser lige. Nå, så hygger I her også, og hygger mig og far. Jeg vil ikke være godt med mig. Så sig lige hej og tak for det, I ser med. Nå.